Aflevering 5. Geometri. De forskellige trekanter og vinkler, jeg har fundet, er stumvinklet, spidsvinklet, retvinklet og ligesidet trekanter. En stumvinkel kunne være den her, hvor du kan se, at C er over 90 grader. Det vil sige, så er det en stumvinkel. En spidsvinklet trekant kunne være den her, hvor ikke en af vinklerne er enten over 90 eller på 90 grader. En retvinklet trekant kunne være den her, hvor den side hernede, der ikke har et bogstav, kan man se er i 90 grader. En ligebændet trekant kunne være en meget ligesom den her, hvor alle tre sider er lige lange. Nu vil jeg tegne denne konstruktion i GeoGebra. Som du kan se, har jeg allerede lavet den en gang før, men jeg vil nu gennemgå trinene for dig. Først starter du ud med at lave en bund på 3 gange 3 stykker. Altså lav 3 stykker, der er en længde på 3. For du ved på den her konstruktion, at den skal være 3 gange 3 lang, eller 9 i alt. Og så ved du, at den her vinkel, den skal være 25 grader. Så hvis vi gør sådan her, så ved du, at den er nu 25. Og så skal vi have fundet toppunktet heroppe. Og det vil jeg gøre ved at lave en linje igennem det her punkt, så den kører med de 25 grader. Og så ved vi, at den skærer herude på et tidspunkt. Så hvis vi gør sådan der, og så finder skærepunktet af de her 2 punkter, eller streger, så har du nu dit punkt N, hvor du så nu kan tage et linjestykke fra det punkt, jeg har her, og herop til. Så har du den store trekant for sig selv. Så kan vi lige deaktivere de her lange linjer. Sådan der. Nu skal du gerne have de punkter, der er i midten her. Måden jeg gør det på, er at jeg tager midtnormalen her, så jeg ved, hvor midten af den her streg er. Og så tager vi simpelthen bare skærepunktet af de her 2. Og så gør vi ligesom vi gjorde før, hvor så tager vi et linjestykke fra hver af de her punkter. Og så har du din konstruktion her. Men når du så har den herinde, kan du finde ud af, nu skal jeg lige, der, nu er den store linje også væk der. Nu kan du finde ud af, hvor lange alle de her er, fordi i den næste opgave skal vi finde ud af, hvor meget træ vi skal bruge. Og efter mine udregninger skal du bruge 2 gange 3 stykker træ til bunden. Og et stykke træ, der er 5,16 til den her skråt opgang. Og 2 gange 4,97 til den skråt nedgang. Eller et langt, der er 9,93, hvis du vil tage det i et stykke. Og så skal du bruge 2 gange 2,58 til de her support bjælker.